følger nu frem og tilbage. Mine damer og herrer, og velkommen her til den grønne scene. Jeg er Michael, jeg er Prologus, fortælleren, og jeg kommer fra den store Jeppe Hats teatertrup. I har jo nok hørt om os. Vi er jo kendt over det ganske land. Vi har optrådt i Tveje Værløse, i Lundby, i Nørre Snedre, sågar i Køge for selveste borgmesteren. Det er de virkelig store steder, vi kommer. Og den historie, vi har med til jer i dag, den er næsten lige så dramatisk som det kampshow, der var her før. Det er nemlig den drabelige historie om Sankt Jørgen og dragen. Og så er der måske nogle af jer, der har hørt, at i virkeligheden så foregik den her historie for mange hundrede år siden nede i Kappadokiens land, og Sankt Jørgen hed i virkeligheden Georgius. Og ved I hvad? Det er noget bagl. Det passer ikke. Historien foregik for 1000 år siden, lige på overgangen mellem vikingetid og middelalder, og den foregik lige her, hvor vi er i dag. Før der var et København, før der var et havn, der lå der en kongsgård her. Men jeg tror, jeg vil starte med lige at introducere skuespillerne her en gang. Fordi har man et stykke, så skal man selvfølgelig have en skurk, og vi har vores skurk der, den ægle drage Stine, som nogle af børnene allerede har mødt. Dragers yndlingsmad, det ved vi alle sammen, det er prinsesser. Så vi har den yndige prinsesse Cleode Linde der. Ja, du må godt blive nu. Vi skal spille nu, det er derfor menneskerne er her. Vi har hendes far, vikingekongen Morten, den hedenske konge, og så skal vi... Jeppe? Ja? Mit manuskript? Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal sige. Det er fløst arbejde her. Se nu, ikke? Altså. Og på tryk på papir og ikke håndskrevet på pergament, det er så tydeligvis det, han bruger vores overskud til. Ja. Godt. Og vi har nu den store Jeppe Hat, der spiller den kristne helt Jørgen. Giv ham en hånd, mine damer og herrer. Det er jo også ham, der har skrevet stykket og har instrueret det. Og koreograferet kampscenerne. Ikke mindst. Ikke virkelig. For 1000 år siden, her hvor vi var i dag, der lå jo den her kongsgård, hvor den hedenske kong Morten holdt hof. Man festede, der var boder, man drak øl og mjød, man larmede, man morede sig, lige præcis dansede. Og alt den her larm, den vækkede den ægle drage Stine, som havde ligget og slumret nede i jorden, sådan cirka siden dinosaurtiden. Dragens første tanke, det var, jeg har da vist sovet over mig, cirka 60 millioner år. Og dragens anden tanke var, jeg er faktisk rigtig sulten, og jeg har egentlig lyst til morgenmad. Så dragen, den slæbte sin store, skældede, fede, grønne, slimede krop op ad dyndet, kravlede hen til kongsgården, løftede sit store fæle hoved ind over porten og sagde til kongen: Jomfruer vil jeg have! Nød i min mave! Ellers så brænder jeg hele gården ned! Det lyder farligt, ikke? Men kong Morten, han var en tapper kriger, han beskyttede sit folk, så han udbrød: Det kan overhovedet ikke blive tale om! Ja. Men så blev dragen sur og spyede en mægtig ild. Mægtig ild! Og brændte den halve kongsgård ned. Og så tænkte kongen sig om og sagde: Så lad gå da! Så man indfangede en 2-3 småpiger, gav dem til dragen, den trak dem med ned i sin hule, den tykkede, den knævede, den smaskede, den småræbede, og da den så var færdig med det, så fandt den ud af, at den stadig var sulten. Men nu var det ikke nok at spise almindelige små piger. Nu ville den have noget, der var endnu bedre. Så endnu en gang slæbte den sin store, mægtige, skældede, fede, slimede krop op til gården, løftede sit ægle hoved ind over porten, stirrede kongen lige i øjnene og sagde: Prinsesser vil jeg have! Ned i min mave! Ellers så brænder den anden halvdel af gården ned! Tror I, kongen var en god far, der holdt af sin datter? Ja, det var han, så selvfølgelig så siger han til dragen:
Det kan du overhovedet ikke blive tale om. Men så spydede dragen en endnu mægtigere ild. Endnu mægtigere ild! Og brændte den anden halvdel af kongsgården ned. Og så tænkte kongen, det er trods alt kun en pige, og jeg har jo 3 prægtige sønner, så han sagde... Så er der god dag! Ej, far! Og det er så her, vores historie faktisk rigtig begynder, og jeg kan se, at du har printet den på rim. Ja. Godt. Der var engang en drage, så grum og grim og grøn, og til lige en prinsesse, så underfuld og skøn. Grum, sagde du grum? Ej, dragen, den er blot fed og dum. Men prinsessen derimod, hun er jomfruelig ung. Hende kunne man godt lide. Ja, var nu eders mund, herr Jørgen Basse. Han tror altid, at han ved en masse, men nu er det jo mig, der historien fortæller, så det er kun mine ord, der gælder. Ti din hund, til jeg er herr Jørgen Basse Gris. Jeg er en mægtig mand, og jeg er meget vis. Så hvis du historien fortælle vil, så skal du sige, hvordan det rigtig gik til. Så jeg skal starte forfra. Ja tak, jeg skal jo ligesom, altså... Nå, så skriver vi det på din måde. Der var engang en drage med så skarp en tand. Den kunne bide igennem både rustning, hest og mand. Denne grumme drage, den spydede så frygtelig en ild. Frygtelig ild! Sig sandhed, denne drage, den var både ond og vild. Und og vild, man Er dette kræ den frygtelige drage? Ja. Med et vingefang som en forpjusket krave? For denne skændsel, der føler jeg ingen frygt, og jeg kan i min seng sove ganske trygt. Dragen, den havde jo fanget Cleolinde, den yndige prinsesse. Den ville på hende sine kløer væsse. Og til trods for, at prinsessen hun var ung, hun var blid og sådan temmelig smækker, så var hun for dragen blot en steg så lækker. Denne drage har en masse mennesker fortæret, men en prinsesse, nej, så drager jeg sværet og... Ja, så nu i mit panser og på min gang og grå, der vil jeg tage ud, for dragen kan løfløb slå. Du har glemt din hest. Den løb hjemmefra. Men dragen, den var for herr Jørgen Basse ej bange, til den havde ihjelslået riddere rigtig, rigtig mange. Og trods at Jørgen var en mægtig mand, så lå dragen blot og sagde, kom an. Kom an! Og helten Jørgen, ja det er mig. Ja, han brugte sit skarpe sværd, der i mange krige havde vist sit værd. Det havde kløvet kroppe rigtig mange og gjort utallige drager rigtig bange. Det stod jeg ikke. Nå, det fortsætter over på den side, ja, okay. Om sværd og skjold og hjelm så blank, så skulle den drage have så mange bank. For Jørgen er ikke typen, der sætter sit lys under en skæppe. Nej, så vil han hellere på dragens lige steppe. Sådan der. Ja, jo, og med sværdet visste det gennem luften, så... Ja, herr Basse, nu ikke alt det pral. Jeg tror, børnene har forstået, at de er en frygtelig karl, men dragen, de nu med deres ævl har kedet halvt til døde, og den har ej længere lyst til den i kamp at møde. Det er vist noget, jeg bestemmer. Så nu vil jeg splitte alle dens lemmer. I fuld galop, der vil jeg dragen slå. Om det så bliver i ryggen, så skal det nok gå. Ha! Dragen, den gav et frygteligt brøl, Frygteligt brøl! og lækkede blod i en mægtig pøl. Prinsessen nu er helten klapper, og det må I også godt. Og Jørgen denne heder i sig Hvorfor stopper I? Altså, ja, det var mig, der gjorde det. Jeg har for evigt lukket dragens skab, således opnår jeg mit helgenskab. Og fremover vil man for altid huske, at Jørgen er ham, der drager kan duske. Duske. Eller, altså, det er noget skrevet det her møg. Det er nu. Men, altså, slå ihjel. Videre. Ja, det er godt. Man kunne godt tro, det var slut, men det er det ikke. Til dragen, den var blot sur og såret. Og så ej gerne Jørgen som helt udkåret. Den åbnede gabet og spydede en mægtig ild. Mægtig ild! Så nu blev den rigtig vild. Rigtig vild! Så blev den bølge
cykler nu frem og tilbage. Godt folk, I har aldrig set mage. Som I ser, så kæmper her Jørgen enormt modigt. Her er mod. Yes. Ikke mod til mig. Se, prinsessen er stukket af. Stor fjols. I'm død nu. Som I så benyttede hr. Jørgen en snedig list. Det redder ham ofte, det er ganske vist. Og jeg kan se, at du sidder og tænker, at hans kampstil den er sådan lidt kujonagtig og fejl. Gør du det? Nej, det gør han ikke. Nej. Det gør jeg også, men det skal du ikke sige til ham. Ja. Godt, og så kommer vi til den romantiske del. Det skal en historie jo også have. For prinsessen nu gav fra sit hjerte et suk. Aldrig havde hun set en helt så tapper og smuk. Og det er der ikke noget at sige til. Hun begyndte nu Jørgen at plage. Hun ville have ham som gemal og mage. Ja, du er så mandig og modig. Vi to, vi skal være sammen. For evigt. For evigt? Ja, for evigt. Virkelig længe. Kunne man ikke, altså et eller andet med ulige uger, og så kunne man altså... Men kan du ikke... Ja, I kan godt se, at han er kommet lidt i klemme her. Det var ikke det, han havde forestillet sig. Men vi har redningen her. Det er jo sådan, at han er en kristen ridder, og Jørgens sjæl, den tilhørte jo Kristus og Gud. Og prinsessen, så yndig hun end så ud, så var hendes tro på Thor og jætter, hvilket gør hende til både hedning og kætter. Ja, ikke? Så Jørgen nu sin ædle handling dybt fortrød, til trods for, at den kunne give ham både mage og brød. For ægte sådan en hedning der, det gør man jo ej bare. Så har Jørgen, han kom med det klareste svar. Nej, og er der nej. Væk dig om og gå din vej. Lad være klæb til mig, de tykke dyr. Jeg har det bedste som singlefyr. Prinsessens hjerte bramst, og hvilken plan. Lidt mindre frygteligt måske. Men derefter så blev hun både harm og gal. Hun Jørgen svær nu mod ham vendte, og ham direkte i skærsilden sendte. Nej! I hjertet! Hvordan kunne du? Jeg, den største skuespiller nord for Alperne. Jeg dør! Kirken har taget med handling nu stort bifalder. Der er stadig ikke i mig, men jeg ser lyset. Det kommer fra helvede. Se, hvor det bløder. Ud over hele scenen. Og det er ham, der siger, at vi overspiller. Kirken, hans ædle handling, går stort. Godt. Så får jeg lov at slutte af med en mindre afbrydelse her. Aller sidste vers. For tredje gang. Kirken, hans ædle handling, dog stort bifalder, og i ham derfor i dag Sankt Jørgen kalder, og når hans tid i skærsilden en gang ringer ud, så farer han direkte op i himlen til Gud. Tak for det. Og der er en stor hånd til Morten som kong Morten og troubadour. Til Silke som den yndige prinsesse Kirkelinde. Til Stine som den yndige drage Stine. Til jeg Michael som prologus og selvfølgelig en ekstra tredobbelt klapsalve til Jeppe som den store Jeppe. Han giver stjerneautografer senere, han sætter et rigtig flot kryds. Tak. Tusind tak for forestillingen.